Hvordan synes du, det har været at gå på bevægelsesmentoruddannelsen? Jeg synes, det har været super spændende og super interessant at være med på den her uddannelse, og ikke kun uddannelse, men også den her rejse, som det nu også er. Både med læring omkring børn, men også personligt. Jeg synes, det er enormt givende og en øjenåbner for, hvordan vi også kan arbejde, eller hvor vi også kan kigge hen. Jeg synes, det er ret sårbart uddannelse, det her, fordi man starter med at kigge mega meget ind i sig selv. Man får virkelig øje på sig selv, og hvor man selv er. Og man er nødt til at sætte nogle grænser for sig selv, og have ro i sig selv, med sit eget nervesystem, for at kunne give det bedste og være det bedste udgave til børn. Noget af den største læring er nok det med nervesystemet, og hvordan man kan berolige sit nervesystem. Jeg tror, det der med nervesystemet har været nyt for mig, og også det der med at mærke efter i mit eget, hvor er jeg henne, og det der med at samregulere, at hvis man ikke selv er i ro, eller hvis man selv har travlt med alt muligt, så kan det være svært at skabe ro i en børnegruppe. Jeg tror, det er meget det der med at få inkluderet børnene, og så bremse op og se, om der ligger noget bag barnets adfærd eller reaktioner, for øje for nogle børn, der kan komme med ind i et fællesskab. Hvad med personligt, altså i din egen udvikling, har du kunnet mærke nogle forskelle af det, du har lært, eller kan du mærke, at du kan bruge det? Ja. Og hvordan kan du bruge det? Jeg kan i hvert fald bruge det rigtig meget til lige så stille at observere mig selv og lære, hvor er jeg henne i de der rød, gul, grøn felt. Det giver mig en forståelse for, hvordan jeg selv nogle gange agerer i de her situationer. Hvis jeg er i rød, jamen, hvordan kan jeg så komme ned i gul og i grøn i zone? Så mere en bevidsthed om, og hvordan jeg kommer fra det ene til det andet, og at det er okay at være der, hvis man så også lige ikke kan komme tilbage igen. Har du et eksempel sådan på en bestemt situation, hvor du kan se, at den viden, du har fået, har gjort en forskel? Jeg synes, det der, vi har snakket om, det der med, når man gerne vil have ro på nogle børn, men hvis de sådan er oppe at køre, og der er sådan en gang i den, at man fanger dem op i det der. Det synes jeg har givet super meget mening, at man går ind i noget leg, som er aktivt, og hvor man er lidt oppe, og så kan man sådan justere nedad og slutte med at være i ro. Altså den her trappe, som I arbejder med, at først at få børn op, og så få dem ned. Hvilken ro det kan gøre, og få børnene til at bevæge sig, så det bliver et dynamisk nervesystem, de får, så de ikke kun er et sted, men at de bevæger sig og lærer at regulere.